På en gård i Klippinge, lidt uden for Køge, består 400 avlsgrise. De ved det ikke, men de er de bedste danske grise, der endnu har set dagens lys. Deres gener er så gode, at de og deres artsfæller er eftertragtet over hele verden. Disse grise skal til Rusland, nærmere bestemt Kaliningrad. Foderet pakkes, og der gøres klar til afgang. Lastbilerne skal nu til Karlshamn i Sverige inden aften. Her skal vi med færgen til havnebyen Klaipėda i Litauen, og herfra går turen til Kaliningrad. Efter en god nats søvn på færgen, står vi op til morgenbuffet og Klaipėda-havnens indløb. På grund af reglerne for hviletid, skal vi køre fra færgen og finde et sted, hvor grisene kan hvile i 12 timer. Chaufføren har fundet en tankstation, som ligger i nærheden af havnen, hvor de kan få vand til grisene. Udover vand får grisene også foder og nytstrøelse. Herefter skal vi fordrive de sidste 10 timer, før vi kan køre videre. Det plejer chaufførerne at gøre med grillpølser, småsnak og en middagslur. Og i dag er ingen undtagelse. Da hviletiden er overstået, kører vi ud i den litauiske nat. Vi stopper ikke før vi når den russiske grænse i morgen. Men her har vi ikke tilladelse til at filme. Vi har krydset den russiske grænse med noget besvær, men med en blanding af improviseret russisk og sønderjysk er vi kommet igennem. Vi er nu på vej til en fortoldningsstation, hvor grisenes papirer skal ordnes, før vi kan fortsætte ind i landet. Efter at have fået orden i papirerne, har vi overnattet på en nærliggende parkeringsplads. Det er herfra, vi stævner ud om morgenen, da vi kører mod vores destination, en svineproduktion i Kaliningrad. Svineproduktionen er et dansk-norsk foretagende, og de skal bruge de gode danske grise til at højne avlsmaterialet i produktionen. Da grisene er kommet sikkert ind i stalden, vasker chaufførerne bilerne og klargør dem til turen hjem. Endnu en tur er slut, og endnu et hold danske grise er blevet sendt ud i verden.